Der findes altid to sider af samme sag. For når nogen satser på eliten, hjælper vi også bredden. Alt fra store bango-aftener til store resultater på isen. For storhed lever hos tusindvis af lokale ildsjæle. Hos dem, der giver liv til byen. Og dem vil vi gerne give igen. Sådan har det været i 200 år. Og det har gjort os til en af landets største banker. Spar Nord. Hele byens bank i 200 år.